Velkommen til NOISEFILM. I dag der har vi simpelthen bestemt os for at prøve at vise lidt frem de fotobøger, vi har hjemme på hylderne. Og i dag der vil jeg starte med tre fotobøger. Og det her det er faktisk en af de første, jeg overhovedet købt. Jeg købte den over i København. Jeg kom tilfældigvis forbi en boghandel, og det er fandme ikke særlig tit, jeg lige går ind forbi der, men er begyndt lidt mere med det. Og det er Andy Warhol, som nok rigtig mange kender. Han har lavet den her kæmpe mobbedreng, hans Polaroids fra 1958 til 1987. Og den er bare fyldt med masser af fede billeder. Jeg vil egentlig ikke sige så meget om den, udover at det bare er rigtig mange kendte mennesker, og mange af Polaroidsene har ligesom lige en underskrift af den person, som er med på billedet. Altså, jeg nyder jo at sidde og kigge i de her bøger, i stedet for at kigge på Instagram, og det har vi jo snakket om før til de lyttere, der lytter med på det sidste billede, podcasten, som der så har ferie lige nu. Det var den. Tjek den ud. Jeg ved ikke, om den stadigvæk er til rådighed, men så tænker jeg, at den kan findes på eBay. Altså, det er totalt super hurtigt setup, vi har lavet her, og det er lang tid siden, vi har været i kælderen, og vi gad ikke finde lys frem og sådan noget. Så det ser ud, som det gør, men det handler om bøger i dag. En af de første fotobøger, jeg købte, har jeg taget med, og det er af... Ja, vi har snakket om den 100 gange. 1924 US. Det her par, der tager billeder i Australien og er super svedig. Her er simpelthen en fotobog, der hedder Fourth Ghost the Road. Og det handler egentlig i bund og grund om, at Christian Watson, som er med i det her 1924 US, søg på dem på Instagram, han var deprimeret og tog på roadtrip med sin hund og boede i hans gamle bil, mens han tog analoge billeder. Og det gjorde han i nogle uger, simpelthen bare for at komme helt ned i tempo. Og i bogen, der står der noget tekst. Altså, jeg har læst bogen, og den det er ikke fordi, det er vildt spændende. Det handler om, hvad han har lavet på sit roadtrip her. Men billederne er vanvittige. I hvert fald, hvis du spørger mig, så er jeg fuldstændig stoked på de her landskaber. Og især med den tekst, der står, så giver de virkelig mening, selvom nogle af dem måske kan virke lidt kedelige på en eller anden måde. Men teksten underbygger virkelig, virkelig billederne. Den er købt på 1924's hjemmeside, så 1924us.com. Det er der, man finder deres bøger og alt deres arbejde. Den er værd at tjekke ud. 100%, den er jeg ekstremt glad for, at jeg har købt. Stephen Shore er den næste bog, jeg vil vise frem. Og det er egentlig en af mine nyere køb. Og det der faldt, eller det vil så sige, at det var faktisk en anden YouTuber, som der viste den her bog her frem med ham her, fotografen her. Og det som jeg faldt over, det var, at rigtig mange af hans billeder, der var der en amerikanerbil med i shottet. Som alle I ved, så elsker jeg biler. Ikke nye, men gamle biler. Og han er bare genial til at fange de her biler over det hele. Som I kan prøve at se her, så er der en kæmpe serie med alle mulige, eller du ved, med den samme bil, bare i rigtig mange shots. Jeg interesserer mig egentlig ikke så meget for den person, som der, hvad hedder det, tager billederne. Jeg synes, det er federe bare at få bogen og lade billederne tale for sig selv. Jeg ved ikke, om det er lidt klasseagtigt at sige, men det er det. Det er billederne, jeg kigger efter. Det er sgu egentlig ikke så meget fotografen. Den anden bog, jeg vil vise i dag, det er sådan en... den er ikke så stor. Det er sådan en lille bandit her, som er lavet af en, der hedder Samuel Seller. I samarbejde med noget, der hedder Hoxton Mini Press. De laver alle mulige bøger om mad og indretning og alverdens små ting og sager. Der er også nogen om streetfotografer og så videre. Det er egentlig, så vidt jeg har forstået, altså samler objekter omkring obskure emner. Og lige præcis den her bog, den hedder Botanical.
Den kan man købe på ekstremt mange hjemmesider. Jeg tror faktisk, jeg købte den på saxo.dk. Og det, der er fedt ved den her bog, det er, at Samuel Zeller har været i botaniske haver rundt omkring i verden. Primært Europa, så vidt jeg har forstået indtil videre. Og så har han taget billeder. For mig, altså der står ikke, hvad for nogle kameraer han har brugt, men for mig ligner det analoge billeder. Men det er ikke sikkert, det er det. Det vil jeg ikke, men farverne og tonerne, det er tydeligt inspireret. Jeg er helt tosset med den, fordi han bruger rigtig meget vinduer og rigtig meget lys til at tage de her billeder af planter igennem vinduer og på fede tidspunkter af døgnet, hvor lyset står helt perfekt. Den er klart værd at have i samlingen og koster ikke særlig meget. Så tjek den ud, Samuel Zeller, Botanical. Den sidste bog, jeg vil vise jer, det er den her kæmpe fætter her, Back in the Days. Og fordi jeg købte den, det var egentlig på grund af, at jeg er gammel skateboarder, og jeg kan godt huske, hvordan det var dengang tilbage i, ikke lige 80'erne, men 90'erne. Ikke? Jeg er selv 40 år, så jeg har været med i udviklingen dengang også. Dengang, hvor man ikke bare kunne YouTube den, og man fik simpelthen de magasiner, der hedder Tracer, og man så de her billeder i. Så jeg kan faktisk huske en del af de her billeder fra den tid af. Jeg synes, det er, altså det er jo en bog for ikke hvem som helst. Altså man skal jo ligesom være inden for skateboarding. Og jeg synes bare, at det er så sindssygt fedt. Altså der er ikke nogen af de her billeder her, der er blevet taget med digital kamera. Det har været analog billeder hele vejen igennem. Og deres stil her i, den er så 80'er, 90'er-agtig, som det kan være, og det elsker jeg også. Lige prøve at se, om jeg kan finde et svedigt billede her. Jeg synes egentlig, den her, det hvad kan vi sige? Jamen, det er jo egentlig bare, det er rigtig meget poolskating, man gjorde dengang. Der var streeten jo ikke så vild. Åh, det er også ordentligt mobbedring, det her. Så det er klassiske poolbilleder. Der er i den her bog her, den er helt klart værd at købe, Back in the Days. Alle mine fotobøger på nær Andy Warhol har jeg købt på eBay, så det er sgu bare at komme i gang og få sendt nogle fotobøger hjem i jeres postkasse. Jeg bruger det ret meget, og det ved jeg fandme også, ni kan gøre. Den tredje og sidste bog, jeg vil vise, den har jeg lige fået i fødselsdagsgave, så jeg har ikke noget at læse op på den. Jeg har ikke engang selv kigget særlig meget i den, men jeg er helt vildt stoked over temaet. Det er en fyr, der hedder Pierre Descamps, eller Descamps, eller jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Ingen idé, faktisk. Men det er billeder af monumenter, som han kalder det her i, men primært med det for øje, at det er monumenter, man kan stå på skateboard på. Så ligesom med Pau, så er en lille kæmpe forkærlighed til skateboarding. Og her er det simpelthen spots, som man kaldte det, eller kalder det, hvor man kunne stå på skateboard. Så det er, vi har gang i nogle galender, og vi har gang i nogle bænke og alt sådan noget der. Og jeg er helt vild. Jeg er helt vild med, hvordan han indfanger de der steder, som jeg virkelig har gået op i og ledet efter førhen. Men jeg har ikke læst op på det. Jeg går ikke så meget op i personerne. Jeg går op i billederne, ligesom Pau sagde. Super fed bog, og virkelig vellavet. Pierre Descamps, Monuments. Tjek den ud. Det var seks fotobøger, som vi havde på hylden. Hvis I derude har nogen til at lægge, så skriv det lige i kommentarfeltet. Nogen vi måske skal tjekke ud, nogen som I synes, der burde at være på flere hylder rundt omkring i landet. Der er også film, jeg er ude fra. Nick, tak lige en skål med mig. Det er næsten for galt, at jeg ikke har været øl med jer. Ja, tak, tak. Skål. Skål. Ses næste gang. Der er et stort skår i den her bliv, man drikker. Ja, og man drikker altid fra den side af. Ja, hvorfor? Jamen, det er ondt.